KNFC. Op at stå. FC. FC, de er for rå. Du siger FCK, Marius. Klap. Klap. Det er en ting, der tæller. Det må enhver, der kunne forstå. Og så FCK. KNFC. KNFC. Op at stå. Vi elsker FC. Vi elsker FC. Kom op og stå. FC. Vi er for rå. Hent gitaren, Marius. Hent gitaren. Hent gitaren. Hent gitaren. Hvor er gitaren hen? Den er her, Marius. Den er her. Skal du tage gitaren? Kom så, Marius. Kom. Vi elsker FC. Vi elsker FC. Vi elsker FC. Vi elsker. Det er en god solo. Og så bare så kram dynen. Giv dynen en krammer. Ja, kram dynen. Skal vi spille færdig? Vi elsker fodbold. Vi elsker FCK. Lad os komme igen. Yay! Så klapper vi. Woo! Skal lige have en krammer? Yeah, det var bare godt. Sådan. Og Marius, så slutter vi lige af med FCK. FCK. Sådan der. Der er ikke noget med noget Brøndby her.